det er også for meningspartiet. Vi går ud for at spørge nogle danskere. Flere og flere danskere bliver påvirket af pressen nu til dags, og det synes vi her i meningspartiet ikke er godt, at vælgerne de skal påvirkes af en flok provokatører. Her i meningspartiet, der tager vi hånd om vælgernes ønsker, og vi vil nu gå ud og se, om vi kan finde nogle typiske danskere. Goddag, min fine ven. Hvad hedder du? Jeg hedder Poms. Okay. Ja. Hvad synes du om indvandrerpolitikken i Danmark? Skal de ud, eller skal de ind? Ja, altså... Jeg synes, det er fint nok, at vi redder med at lukke ned i vores land, men det er ved at tage lidt overhånd, synes jeg. Ja. Her i meningspartiet, der går vi ind for hårde straffe til indvandrere specielt. Hvad synes du om det? Det lyder rigtig godt. Fordi at, jeg synes jo tit, når der er noget kriminalitet og sådan noget, jeg synes det er tit, det er indvandrere. Jeg ved da godt, danskerne de også gør noget, men... Ja. Vi går også ind for, at SU'en den skal forblive, som den er. Det er godt. Ja, det er rigtig godt. Vi går også ind for, at smøgerne, de skal en tand op i afgifter, fordi det er simpelthen så pisse usundt at ryge. Hvad? Ja. Nå, hov. Altså, jeg synes, at indvandrere de skal ud af landet, fordi at de kommer i store mængder og tager vores jul. Og de laver også så meget kriminalitet, at jeg synes, at der skal være hårdere straffe i Danmark.